Jeg har lavet et modul, som kan trække data fra Dalux FM og køre det over i et populært kaldet Data Warehouse. Det er bygget open source, så det kan downloades og bruges gratis. Det kan sættes op til at køre sin gang i døgnet for eksempel, så man kan tilgå data fra en SQL-database, frem for at skulle trække det i Excel-ark fra Dalux, hvilket ellers også normalt fungerer rigtig fint. Mit navn er Kenneth, og i den her video vil jeg vise først, hvad man kan bruge det til, og derefter så bliver læringskurven noget stejl. Så jeg skal ikke prøve at lyve og sige, at det her det er nemt at sætte op i Azure. Hvis man er vant til at arbejde med Azure, så vil man sige, at det er jo bare en Azure Resource Management, som man kører igennem, så det er a walk in the park. Så overordnet så er det nemt at klikke sig igennem, men man skal nok vide, hvad man gør. Jeg starter med at vise slutningen. Hvordan ser produktet ud, som det her modul producerer? Her kan I se en database, som der er trukket ned fra, eller som der ligger i Azure, men som der er taget adgang til her. Og modulet producerer en række tabeller inde i databasen, som der ligger her med et præfiks, som hedder Dalux FM API. Og så en gang i døgnet, eller hvor tit man nu sætter det op til, så ligger det data ind og opdaterer det herinde. Så hvis jeg nu går ind og hiver data fra Select Rooms, så ligger der herinde, jeg mener det er 11.000 linjer. Det er de data, som der bliver kørt ind en gang i døgnet. Og når de ligger i en database, så er det nemt at tilgå. Hvis jeg nu for eksempel skal have data ind i Excel herover, så kan jeg gå ind i fra Azure SQL Database. Og indsætte et servernavn. Og den logger direkte ind på min database herinde, som det hedder Warehouse, fordi jeg i forvejen er logget ind på Office med mit navn heroppe. Det er noget, som jeg har sat min database op til i Azure, at den skal bruge Azure Active Directory til at godkende mig, så andre brugere, som der skal kunne tilgå databasen via Excel for eksempel, ikke skal gøre andet end at bare være oprettet i Active Directory. Ellers så kunne man have indsat brugernavn og password på databasen, og så kommet ind her igen via Excel. Her der har jeg min database, og går ned til Rooms, og så kan jeg så trykke indlæs. Jeg kan også bruge en transformer data, så kan jeg få den til at ændre data, eller tilføje data, så jeg til sidst har et træk, som jeg kan køre fra, men jeg vælger bare at sige indlæs. Nu kobler den så op til databasen, som der ligger i Holland, og hiver 11.120 linjer ind her. Det fine ved det er, at hvis jeg nu går herhen og bruger nogle formler, som der bygger på de data, som der er herhenne, så kan jeg gemme det her regneark, og hvis jeg skal bruge det igen om 2 måneder, så kan jeg åbne regnearket, gå ind og trykke opdater, og så går den op og kontakter hjemmesiden og hiver data en gang til, og så kan mine formler bare blive opdateret. Hvor det man ellers gør, det er, at man går ind i Dalux, trækker et Excel-ark, renser data, importerer det og bruger data derfra. Nu stiger sværhedskurven en smule, og jeg vil vise, hvor man finder modulet henne, og hvad det er for nogle tanker, jeg har gjort mig for at arbejde sammen med det API, som Dalux FM har. Gå ind på GitHub og søg på Dalux FM API. Det er her, jeg har open source har lagt systemet ud. Man kan læse om, hvilke tanker jeg har gjort mig, og hvordan man kan teste modulet, hvis man virkelig gerne vil selv ned og nørde i at arbejde med C#. Hvis man vil tilgå API'et, så kan man kan enten klikke hernede, har jeg lagt et link ind, men ellers så kan man også selv finde det over i Dalux FM ved at gå ind under indstillinger, integrationer, og så klikke på API-nøgler. Jeg gør det ikke nu, fordi der ligger noget data derinde, jeg ikke vil vise. Men derinde, der kan man få et link til REST API, og man kan også downloade en API-nøgle, som man får brug for, når man skal installere modulet, så det har lov til at kommunikere med Dalux. Så det trækker man altså også derinde fra. Nu klikker jeg på det link, som der er til deres REST API, og
Her der har vi forskellige method get calls, som man kan have. Og lige før der havde jeg det, som der hed rooms, som jeg viste i Excel og i SQL. Og det er det kald, som der er her, som der bliver trukket ud. Man kan sige, hvorfor kobler man sig ikke bare op på Power BI og trækker data derfra, i stedet for at bruge et modul og et Azure og et database osv. Men især den her lille krølle her, med at det maksimalt er 100 rækker, man kan downloade herfra af gangen, 100 rum, man kan downloade af gangen, den sætter lidt begrænsning, som der gør det vanskeligt at skrive det M-script, som der skal til over i Power BI for at trække data på en fin måde. Det er også lidt kompliceret at vedligeholde. En anden ting er, at man også skal rense data op, vaske data. For data, det kommer som et JSON, og herinde der er der user-defined fields. Et user-defined field er fordi, at Dalux i Rooms for eksempel, der kan man opsætte de data, som man kunne tænke sig. Nu er jeg hoppet tilbage til Rooms, og der kan man se, at der har vi valgt i Hillerød Kommune at indsætte for eksempel et egenskabsfelt, som der hedder primærbruger. Og det er et user-defined field. Og det kan være forskelligt fra Dalux setup til Dalux setup, hvad den enkelte kommune eller bruger har valgt at sætte op af relevante kolonner. Men det tager modulet højde for og sørger for, at hvis der er det her antal user-defined fields, så er det dem, som der bliver vist her. Og det er også ret kompliceret at pt. Klare med M-script, eller hvordan man ellers godt kunne tænke sig at rense data op, så det er nemt at tilgå i Power BI. Men hvis man har det her liggende over en SQL-database, så er det meget nemt at tilgå det via Power BI. Nu stiger abstraktionsniveauet en smule, og jeg vil vise, hvordan man installerer det her i Azure. Og hvis man skulle komme til et punkt, hvor man kører fast, jamen så kan de fleste Azure-konsulenter hjælpe en videre herfra. Og ellers så har jeg et firma, som man kan ringe til mig og sige, jeg har lige brug for en halv time, eller hvad det nu skal tage, for lige at få den her færdig. Gå ind på GitHub, Dalux FM API, kør ned til installation af Azure. Her har jeg beskrevet, hvordan man opretter en gratis konto hos Azure. Det kan man gøre inden for i 30 dage, og derfra så kommer det op og koster omkring 100 kroner om måneden at bruge den her løsning her. Som det første skal du installere et warehouse-miljø, og der går jeg lige hen på det her link her, og der skal man så følge den her vejledning og trykke på Deploy to Azure og få den op at køre, og så er man i gang. Jeg går lige et skridt tilbage herinde under Warehouse og forklarer, hvorfor man skal køre den først. Her der har jeg en Azure Cloud, hvor flere moduler, som der kan installeres, hvor et af dem det er et Dalux FM API. De kan arbejde på samme database og samme data lake. Det gør det meget billigere. Jeg har gjort, hvad jeg kunne for at gøre det her system så billigt som overhovedet muligt. Der er lækre ting, som jeg hele tiden har valgt fra, fordi jeg har tænkt, kør det billigt det her. Så ved at installere den her plugin her, som der hedder Warehouse, så får man sat grundmodulerne op. Så kør det først, derefter. Så gå ind her og tryk på Deploy to Azure. Det åbner en Azure-portal op, og derfra skal vi så installere den. Det gik ret hurtigt at komme hertil. Vælg en resource group, eller create a new one, kommer over i Vesteuropa. Giv modulet et modulnavn. Lad være med at vælge det er svært at ændre navnet senere. Indsæt en Dalux FM API nøgle. Det var det, vi havde herover, hvor man gik ind under API-nøgle og oprettede en. Max runs, det er en sikkerhedsventil for, at hvis der er noget, som der kører fejl i systemet, så kan det max køre i for eksempel 2,5 time, hvor det så til sidst siger, okay, nu lukker vi altså ned, for at det ikke skal køre i en uendelighed. Så her kan man læse lidt om, hvorfor jeg har valgt at sætte den til 20. Her der har vi de forskellige navne på de forskellige API-kald, som der er beskrevet herhenne. Den hedder Rooms, og det er derfor, at jeg har skrevet dem herhenne. Så man kan sige, tickets, det har jeg måske ikke brug for, så sletter man den, og så er det kun dem her, den kører på. Hvor mange måneder data skal gemmes i datalaken, det står her.
og så hvor tit skal den køre. Her der står det til, at den skal køre hver nat klokken 1, og man kan læse her om, hvordan det er opbygget. Så gå ned og tryk Review og Create, og så derfra Create. Og så går der 5 minutter, før den er oprettet. Nu har jeg fået besked om, at modulet er installeret, og jeg går ind under All Resources og ser navnene på de ressourcer, som jeg har liggende i mit produktionsmiljø her. Key Vault er en af dem, der bliver installeret som basispakke, og herinde under Secrets kan man gå ind og se, hvad har jeg liggende af nøgler, og der er kommet en ind nu, som det hedder Secret Deluxe FM API Key, og hvis jeg går ind og åbner den, så kan jeg så gå ind her og ændre, hvis det skulle vise sig, at API-nøglen den var forkert. Jeg har været nødt til at gøre det på den her måde her, for at gøre setupet så sikkert som muligt. Det er normalt, at man arbejder med Key Vaults. Der er andre mindre farlige konfigurationsopsætninger, som jeg har her liggende inde under selve modulet, som jeg ikke har lagt ind i Key Vault. Hvis jeg går ind under Configuration, så kan man her se en række oplysninger, såsom Max Runs, det var den, som vi installerede før, og Module Name osv., som der ligger herinde. Så det var en forklaring af, hvor ligger de forskellige parametre henne. Så vil jeg også lige nævne Development Center, at det er herinde, hvis man får lavet en opdatering på GitHub og lagt op. Så lige nu der er den connected til GitHub, men jeg har bygget det sådan, så den kun opdaterer ved manuelle forespørgsler. Så man kan gå ind under logs og se, at lige nu er det kun den, som der hedder 1.2.0, som der også ligger op på GitHub, som der er installeret. Så hvis man går ind og siger synchronize, så vil den gå op til GitHub og sige, er der nogle nyere, og så vil den så load dem ind her. Så det er relativt enkelt at opdatere det her modul her. Og man kan også bare trykke disconnect, hvis man vil være 110% sikker, men den er sat op til, at det er en manuel proces, der skal til for at opdatere det. Heroppe under Overview kan man se de forskellige classes metoder, som der er indeholdt i den her function. Og det er en durable function, som der skulle kunne køre mere end 10 minutter. For eksempel så tager det en halv time at køre det igennem i Hillerød Kommune. Så her der har vi en function, som der hedder starter. Og det er den, som der trigger en run orchestrator, som der går ned og siger, nu skal vi have de her for eksempel 5 kald igennem, og så går den ned og sender det til handle data async, og det bliver den ved med at gøre, indtil at den er kommet hele vejen igennem. Der er for eksempel et kald, hvor den kalder alle work orders, og dem er der 75.000 af, så det tager noget tid. Det tager nok en 14 minutter for at køre alle dem igennem, fordi den må kun tage 100 kald ad gangen, så det bliver mange kald, den skal køre igennem. Så den holder live i den heroppe. Så er der en, som hedder periodisk clean. Det er en, som der hver mand, der sørger for at fjerne fra data laken. Der er et table, som der er derinde til håndtering af durable functions, hvor den går ind og fjerner hver mandag alle det, som der er completed, for ellers så kommer det til at fylde rigtig meget. Og så har vi så en her, der hedder Timer Trigger Clean Data Lake. Det er en, som vi satte op i starten, hvor man kunne vælge, at data max skal ligge i data laken i 12 måneder. Og ja, det kan man altid udvide eller hive sammen. Det vigtige er, at data det ligger over i databasen, vil jeg mene. Starter og Run Orchestrator. Man kan gå ind på Run Orchestrator og se hernede under Monitor, hvor mange gange har den været kørt, og hvor mange gange med succes. Og der står ikke noget herinde lige nu. Jeg vil nu prøve at vise, hvordan jeg vil trigge den her til at køre. Den kører som sagt i en halv times tid, når den bliver startet op. Der er ikke mulighed. Starter, det er den, som der trigger det. Det er bare med en HTTP-trigger, at den... nej, det er en timer-trigger, sorry, som der sætter den her i gang. Og normalt vil den bare blive kaldt hver nat klokken 1 UTC-tid.
Men hvis man ikke kan vente dertil og gerne lige vil teste af, så er det, at man har brug for at bruge Visual Studio Code, som jeg nu viser. Det kunne have været lækkert, hvis man bare kunne have gået ind under Code plus Test herinde, og så have trykket Test Run, men vi kan det ikke med dem, som jeg har bygget på den her måde her. Så kunne man bare trykke dernede Run. Men jeg vil i stedet for gøre det på en anden måde. Herinde, der kunne jeg gå ned og stille mig på Log Stream, og så får jeg så ind, hvad foregår der i det her modul lige nu. Og man vil kunne se, at der sker nogle forskellige ting, fordi at der er nogle andre moduler, som der også kører inde, og som der trækker på den samme data lake. Jeg vil lige hurtigt sige, at der er 2 data lakes. Der er en, som hedder App Storage. Det er en, som der er nødvendig for, at modulerne kan køre, mens data laken, som der ligger hernede, det er den, som de opererer med og gemmer data ned i, og som den gemmer lige nu 12 måneder tilbage. Men nu kører den en log på, hvad er det, der sker derinde. Og nu går jeg over på et Visual Studio Code, hvor jeg har installeret Asia, og så kan jeg så her gå ind på min løsning, og jeg kan gå ned og åbne min Dalux FM API, og så kan jeg gå ned her. Jeg vil lige gå op på min Dalux FM API og sige, at jeg gerne vil starte streaming logs. Når jeg gør det, så får jeg den samme streaming at se, som jeg så over på hjemmesiden. Den er en lille smule langsommere herinde. Og så går jeg ind til min starter, højreklikker og siger Execute Function Now. Og nu vil man kunne se, hvis jeg kører den her hen og den derop, at nu går den i gang med at køre. Og her kan I begynde at se, hvordan den kører. Loading Buildings, så den hiver den fra API'et. Refining Buildings, så kommer det ind. Loading Companies, så kommer den ind. Og så The Web Service Companies Failed. Det er forventet. Det er en lille fejl, som der ligger, som jeg har skrevet til Dalux FM, om de kunne ændre den. Så men den loader stadigvæk Companies. Refining Companies, Loading Documents, og så går den i gang med at tænke her. Og Documents, dem er der mange af, så den kører i 5-6 minutter ad gangen, og så loader den. Så ja, den kører. Og jeg vil gå over og vise, hvordan man kan se, at den faktisk virker. Jeg kunne gå ind, ja, jeg gør det bare herfra. Data Lake, og så går vi ned og finder Data Lake Storage. Og her der kommer der automatisk en ind, som der hedder det der module name, som jeg gav modulet Dalux FM API. Den kan jeg gå ind i. Her der gemmer den data i raw og refined. Og raw er det, som den hiver fra API'et. I kan se, det er i år, måned og så dag, hvor den går ind her, og så er den så i gang med at hive det. Det her, det var lige noget fra lidt ældre, fra tidligere i dag, men jeg har ændret det til, at først så kommer navnet på, hvad det er, den er hiver, og hvornår var det, den hæv det. Fordi sådan noget som work orders og documents, det tager en del minutter for den at hive det ind, og så bliver den nødt til at bide det over af flere omgange. Men ellers akkumulerer den dem ind her, så company eller buildings for eksempel, den består af alle vores, nu vil jeg ikke gå ind og vise de rooms, vil jeg hellere vise. Den består af samtlige 10.000 rum, så de akkumuleres herinde i. Selvom det er 100 af gangen, den tager, så kommer det akkumuleret ind. Og refined er, at den og lige gå tilbage her. Viser det data, som der bliver uploadet til databasen. Og det bliver først hevet ind som det der raw JSON, så bliver det renset op og lavet om til et CSV, og derfra så skudt over i databasen. Jeg har lige gennemset den video, som jeg har lavet, og fundet ud af, at det er lidt kompliceret at se, hvor langt ens orchestrator er kommet. Så derfor har jeg tilføjet en tabel i databasen, hvor man også kan se processen. Så den kan man enten tilgå via sin database lokalt, eller heroppe på Asia, ved at gå ind i sin database, gå ned under Query Editor,
på, find en table, som der hedder import log, select top 1000. Og her kan man se alle de processer, som der har kørt. Og indtil videre er der kun en, som der har kørt, og den har en instans-ID svarende til den orchestrator, som der har kørt. Den status er netop, at den er blevet finished. Hvilket tidspunkt skrev den det sidst til? Hvor lang tid har den kørt? 20 minutter. En log. Hvad er der kommet ind i loggen? Og det er al den information, som jeg viste lige før, som der kom ind. Og det er lidt svært at hive ud her. Man kan gøre det via eksport, men jeg hopper lige over og kører den herover fra. Så kopier teksten herfra, så kan man se alt, som der er kommet ind i den, hvor den fortæller om, hvordan den refiner og loader. Og her der kan man også læse has rejected extra call from instance. Det er så fordi, at durable functions er noget klistret og vil gerne blive ved med at køre, selvom der har været nogle ældre kald, som der har kørt, så har jeg ikke kunnet deflecte dem. Så det gør jeg blot her, så det skal man ikke tage sig af. Det er bare noget, som der sørger for, at den ikke laver for mange kald. Så det blev et noget deep dive ned i, hvordan den fungerer. Men min erfaring for at opsætte de her moduler er, at de bare kører, når de først er sat op. Og en gang imellem skal man lige tjekke, at de stadigvæk fungerer, men de er meget driftstabile, når den først er op at køre. Held og lykke.